Hej alle sammen, og velkommen til. Jeg hedder Pia Annelise Hansen. Jeg kommer til at snakke både dansk og engelsk. Så vær lidt tålmodig med den her giveaway. Hello everyone and welcome to my YouTube channel. This is Pia. And today I have a giveaway because I have 500 subscribers. And thank you so much for being here and seeing all my videos. I'm so grateful and thankful and everything. I'm so touched of it. So thank you so much. Og jeg giver den her gave væk, eller giveaway, fordi jeg er kommet op på over 500 følgere eller abonnenter. Og som I nok kan se, så er jeg ret meget rørt over det, fordi jeg havde ikke regnet med, at der ville være så mange, der lige pludselig gerne ville se, hvad det er, jeg sidder og laver og følger mig og alt det her. Jeg synes, det er helt overvældende. Men jeg har den her giveaway, og hvorfor jeg kigger ned hele tiden, det er, fordi jeg har sådan en liste, som jeg skal huske at sige. der vil være tre vinder. Det vil sige, at jeg trækker lod om to gavekort på 250 kroner stykket. Jeg havde jo lovet i sin tid, at når der var, vi kom op på 500, så skulle der være 500 kroner i præmie. Og så tænker jeg, så vil jeg dele det med to personer. Det er jo helt vildt at få den her ære her, at jeg kan give jer den her gevinst her. Og det er ikke noget, som der er sponsoreret af nogen som helst ud over mig selv. Det er for min egen penge. Det er mig selv, der har købt tingene. Ja, det kommer jeg til at blive senere. Ja, det er jeg ellers. Og det er mig selv, der lægger penge i de her gavekort. De her gavekort, det er til en valgfri forretning. Hobbyforretning hedder det jo så. I bestemmer selv, hvad det er, hvor I gerne vil vente til. Og den sidste ting. Det er en junk journal, som jeg selv har lavet. Jeg vil ikke vise den, fordi det skal være en surprise. Og så er der også nogle ting med. Og dem vil jeg vise om et øjeblik. Nu snakker jeg lige engelsk. I have three gifts this time in my giveaway. And two of them is a gift card for a scrap hobby shop in Denmark, and you need to live in Denmark to get one of these card. And the last thing is a junk journal I have been created with other stuff with it, and it's a surprise which one it is, but I'm gonna show what thing it will follow the price. Okay, I'm gonna speak English and Danish and show the things in the same time. Okay, nu viser jeg tingene, hvad det er, der følger med den her junction. Some burlap, look alike. Det er sådan noget Hessian burlap-agtigt. Og så kommer der lige en kat. Hej, lige skat. There was a cat. Bling, bling. More bling, bling. More bling bling. Sari silk. Det er noget specielt kinesisk silke. Blonder. Laces. More laces. Flere blonder her. And some pens. Og nogle sikkerhedsnål. Ja. For at deltage, der skal du abonnere på min kanal. Gør du ikke det, jamen så kan du ikke være med. Og det er jo ikke særlig pænt, hvis det er, at man så går ind og trykker abonnere, og så lige så snart man har været med i deltagelsen her, og så fjerner man sig igen. Det er ikke særlig sødt. Så bliv endelig. Jeg har en masse gode overraskelser hen ad vejen.
Også når vi kommer op på 1000 subscriber eller abonnenter. Men det tager vi til den tid. Godt. Det næste det er, at man skal like det her opslag. Og man må meget gerne dele det. Det er ikke et krav, men man må meget gerne dele det. Og så skal man lige skrive her under filmen en kommentar. Der skal du skrive enten gavekort, og så til hvilken hobbyforretning du gerne vil binde til. Eller du skal skrive junk journal på. Så kan du vinde en af de to ting. Men jeg trækker tre. Bare roligt. Og så er det igen vigtigt, at det her gavekort, det er kun til danskere, der bor i Danmark. Fordi det er kun til en af de danske hobbyforretninger. Og hvorfor jeg har gjort det, det er simpelthen, fordi jeg godt vil støtte de danske hobbyforretninger, vi har. Vi er jo i en dum krise lige nu, så vi må støtte, hvor vi kan. Så lad os gøre det sammen. Og nu til engelsk. How to say it in English. Okay. To be in this giveaway, you need to subscribe my channel. And I will be really sad if you unsubscribe me after the giveaway. So please stay and I will make sure that there will come a lot, and I mean lots, of giveaways and more fun and stuff you can see. And so, yeah. And the other thing is thumbs up. Like my video here. And if you like, then please share my video. It's not something you must do, but I'll be really happy if you do. And then subscribe in the box below the video here in the comments, either one that you want the gift card and what shop you want it to, and please make sure it's the Danish shop and you do live in Denmark, because in this corona thing we have now, I really want to support the Danish shops we have here, the hobby shops, because it's really tough for them. And it's tough for so many shops we have in Denmark. And of course I want to support my country. So only for the Danish people, please. Or if you live in Denmark, of course. And if you want this giveaway with the junk journal, then please leave a comment below the video here where you are texting junk journal. You don't need to type more of this, but just junk journal, it's okay. Or maybe you are lovely. No, that was a joke. Okay, det sidste jeg lige grinede af, det var fordi at jeg sagde lige, at man behøver ikke at skrive andet end bare lige hvad for en af gaverne man ønskede. Men man må jo selvfølgelig godt skrive, at jeg er vidunderlig. Men det skal man altså ikke. Det var kun en joke. Why I'm looking down is because I have this list to look at. Okay. This giveaway is end. Den her giveaway, den slutter torsdag den 19. november. Klokken 23:59. Dut, brut. This giveaway will end Thursday, November the 19th, 2020, at Danish time, 23:59. So 1 minute in 24 or 00 or what do you call it, by midnight. And that is Danish time, the Europe time.
And I will draw a winner the next day, the Friday, November the 20th, November, yeah, the November the 20th, 2020. And what time it will be, that I'm not sure of, because I have to do some things before, but I will draw a winner, so yes, stay there. Jeg vil trække en vinder fredag den 20. november i løbet af dagen. Jeg kan ikke sige noget klokkeslæt endnu, fordi jeg har lige nogle ting, jeg lige skal have ordnet. Fordi at jeg har noget undervisning om lørdagen. Men jeg glæder mig rigtig meget til at skal give den her giveaway. Så ja, tusind tak alle sammen. Og tak fordi I alle sammen vil være med. Nu håber jeg har fået det hele med. Er der nogle spørgsmål eller et eller andet? Så skriv gerne en privat besked til mig inde på, på Facebook. Der hedder jeg Pia Annelise Hansen. Jeg er den eneste i hele verden, der hedder det, så I skal nok finde mig. If you have any question, and you don't miss something, or yeah, whatever, give me a private message in Facebook, and my name is Pia Annelise Hansen. I will give a link below the video here. If there is something there. So, oh yeah, one more thing. I have a group on Facebook, English and Danish. The English one I'm not doing so much lately, but I'm there. It's calling Palscrap English version. Der er lige en ting mere, jeg gerne lige vil fortælle. Det er, at jeg har en gruppe på Facebook, der hedder Palscrap, ligesom min video her, eller ligesom min kanal her. Så meld jer ind i det der, der laver jeg også en masse konkurrencer ind imellem, og ja, vi har det rigtig hyggeligt. Og smid endelig billeder op af, hvad der I laver, det er så hyggeligt at se, hvad I også laver. Så ja, kan I nu have det rigtig godt. Vi ses. Hej hej. See you around. Bye.